галаксимутикиллуарити уангасалиммик атерарпунга уллумиккуллу пулаартоқарпугут арнақ катуами такутиннеқартуссаа концертеқ эрниннарингуа такутиннеқалерпоқ тааналу ататиллугу қааққуникуугагут сулиссут арнамут тикиллуаққуниарсигит налуаракнасуулланерсоқ Nina Kreuzmann Jørgensen, Malu Falk, Davalo Birte Olsen. Tikilluariti qunarsuarkatinnaagussi qilanarnersuat arpusiassoriussoo takutallalluguuna imaattor suleqatitta sana imaattor teaser traileringajaasarsuar ungatungaso qilanarnersuat arpusuliasi usornarporlunniit ilaarusunangajalluni siorna imaat torrangaarmat looqiluarmi mappuut kaarnaarusun bolum non-binary non-binary ja toqqarsorlunga imaattor manaku arnaq ila imma nuummitakutilleriarami taima nummiorpassuunalungla susuqarnersor kisia isiginartutinnut arlaanik imma naluarmia taguusunaanersor arla tassuuna nassuuya pallalarsinnaa visuksunaanersor Klimmapert. Ja. Ukiu pingasut sisamang ukiu pingasut samassaput ja qaangiupput niina allaffitsinnuisarami hey jeg har en idé tava tispingautaqarma tavalu qano amma suleqatigillualeriaratta tas inissikkiartuarpo arnami taajulerparput tassa imattu suliniu taalluni nipilersorner aqqutigallugu arnat pisinnaat taaffi aamma arnat nipilersortartut siuarsaaqataaffiginissaanut suliniu taalluni soorluila naliginnaasoruissuugami aamamaaninunatsinni suli nipilersortuni takugaanni imaakkuittartor arna arnaerinarsortar sinneri imma angutit itassimi tamarmi taamaangillat kisianni taanna takussaaneruissuugami taava aammeila silarsua ammarusunnar qanorluunni suyaassuseqarui amaluunniin arnaallutit aamma trummersinnaavutiin aampassersinnaavuti soorlila qanor inuusuttut аллаллу арнат qummu isigisinnaassaminni imaluunni imaligissiuisumik takkusaqarnissaat aama pingaartillugu арлаатиуила ааллартиттариақаратта сум таан ааллартиссутигиварпут таа 2025 мисиуллерпаамик тусарнаартитинеингерлавоқ таавамассаккут сиорнатас мисилиутигут ааллаавигалуит соорлуила ка апагуме техникаарерта аммаарнаник ила таанна сииними qano пилерситсинерми сулинеруп илуани тамаат кааллаллугу соорлу концерттернер сиинимииннаангитсуарнааннаасут кисианниарма сииниттунуани таа укиорманна аама тикиттоқассаа арнат qullilerисут нипилерисут сиинилерисут тамаккуя таа тааматут qano suliniutip ааллаавиа тааматут аллисаруйоорлунилу инериарторуйорпу qano unga produktionimut arnan fokuserfi simuisisorlu ilaatiniarluit sorlu produktion sunatamaat suliarinissaanut атассами соорнам киккутамаамим илаатиссиннаангилуунанатсин пиккорисsorpassuақарпу кисианни уна ааллаавиуллуни пиккорissеққирнисса имата ингерлатитсеққиннисса Ja. Nogen der allerede er i gang. Og kan noget i det. Så. Ja. Men det er også vi arbejder meget på det musikalske. Kvinder i musik og så videre, men det er med vilje, at vi gør det hvert år på den 8. marts på kvindernes internationale kampdag. For det er også for at markere kvindernes rettigheder og
hvor meget der egentlig stadigvæk er at kæmpe for, ikke kun i musikken, men også, vi tager også nogle emner op, som har noget at gøre med, hvad vi kvinder stadigvæk kæmper med i dag, i hele verden, også i Grønland. Løn, bare for at tage et eksempel, er stadigvæk ulige blandt mænd og kvinder, også i Grønland. Der er en masse vold mod kvinder. Der er alt muligt forskellige ulige ting. En lille ting, bare for, nu er vi i sådan et ungdomsprogram, og der skal pigerne vide, at de behøver ikke tage den der mikrofon heller hver gang, de får besked på det. De kan også tage guitaren eller trommerne og sådan noget. Nå, i forhold til at synge? I forhold til at spille musik. I forhold til at spille musik? Ja. Okay. Ja. Så ingamik nipelersornerusitарсуаани уа укиорпассуит эринарсортартууга ам тассами соорлу ниноqatigineratуу соорлиллаарнаавутит эринарсорниара ила медрааллунгали таами мисигивара таава со ассерсуутингалугу уаган qatitulаарpunga эринарсортартутун una амерлусориумисиганикуаа qati tortikkumangaluarlugu erinnar nipilersorneru iluatigu soorlu uani tulluarsarlugu taanna nipangersimatinneqaannarner immaralunni naami bare gør det så taanna qasseriarujoruussuamisiganikuara uanga nipilersorneru iluani producerissagutsigu taanna der kan sige om så det arbejdsmarkedet i den længere år erhvervsuddannelse ngami mediegrafikere unga erhvervsuddannelse og jeg med så sidder så rangu der så ryger unga miama doria doranga der så det forretter lunga angudanna vi så er gående der nammer du nok dorio sakpo ang naranawut så det der den og kaza kakaduarluni tingulluarneqinginna bimorunneqinginna qontausarpaan ja bimorunneqing ja så taannuam qasseriamisiganikuara soorlu uaqasaqaaluarlunga tusaaneqarani allatakuppan ta qami det der ja Faktisk i dag har jeg lige snakket med nogen om det her med, at kvinder på arbejdspladser, hvor der er rigtig mange mænd, der har der faktisk lige været sådan en lille episode, og jeg fortæller ikke, hvor det er henne. De ved godt selv, hvem de er. At der har de lavet sådan et skilt, der hedder kvinder ingen adgang. What? Fordi de arbejder... What? Fordi de synes, at det er kvinderne, der tit er dem, der sådan ligesom... ikke kører ordentligt, eller laver flest ulykker med biler og sådan noget. Så siger jeg ikke mere. Men sådan nogle der kommentarer bliver vi jo tit mødt med. Yes. Det er med. Vi bliver jo tit mødt med sådan noget, og så snakkede vi om i dag, at det som vi desværre mange af os gør, nu kan jeg kun snakke for mig selv og mange af dem jeg kender, det er at os kvinder og piger, når vi får de der jokes omkring vores køn, at I er bare en pige, eller du er bare en pige, og du er bare en kvinde, du kan ikke finde ud af det og det og det. Og der bliver lavet jokes af det, så har vi en tendens til at bare komme til at grine. Også fordi vi har en tendens til at ikke vil skabe dårlig stemning. Det der. Så har alle det godt. Ja. Det ligger sådan meget i sådan en kvindemåde at være på, den omsorgsfulde, og vi skal ikke skabe dårlig stemning. Ja. Men det er heldigvis ved at vende lidt nu. Mange steder kan man se. Og der vil jeg lave en opfordring til, at man ligesom næste gang man hører noget, som er en kommentar, som er rettet mod
ens køn, at man siger fra med det samme. Også selvom der kommer dårlig stemning. Den dårlige stemning skal nok forsvinde igen. Ja. Vi skal nok blive gode venner igen, men jeg synes, vi skal blive lidt bedre til at sige fra. Og sige, det du sagde der, det var faktisk ikke særlig sjovt. Og jeg synes ikke, det er sjovt, og jeg har ikke lyst til at grine af din joke. Det må vi godt sige. Ja. Ja. Amdan nangidarpara. Tusanner barbarbaani kuusara uanga soorlu. Asudinarminga taatsimippungu timaranu arlaanni soorlu oqaasertaliilluni killitiilluni imaqaluni so isummersorluni sakkortulaartumin. Tauqa kommenteernerarfingiuannarluni aaqalilerpi. So unaasi aaqalilerpi. So tanna uakilliti ruyussuartuuvunganammineq kisiasoorluni inaoqarneratuun amerlapput illaannartartut. Ja, tan oqaatingi taanginnarusullugu taan tusarnerparpaani kuusama itaan. Ja. Ja. Amami imma generaliseret. Det blev meget generaliseret sorlu arlaatigut arnariarami biilarnerlattarporsu tamakukkisa illaatigi pallalaaginnarlui naliginnaasugungaarmat arlaoqaaseqarpat sorlu nuanneringilera eqqissilaari jokinnartuma taanna generaliseringo nikuungaarmat sorlu qannoq når man siger noget der er sorlu eqeenartorna innuk jokinnartunga makarpaa den er blevet meget toxic specielt mange steder der kan jeg høre det er eller men både MeToo og sexismebevægelsen har været i gang i en del år nu, og man kan godt mærke, at der er nogle ryg i forhold til kvinder, der siger fra og stop og så videre. Men der er stadig rigtig mange ting at kæmpe for endnu. Og for nogen kan det godt virke, på mænd specielt, virke som noget, som om, at vi er enormt meget imod dem. Meget imod mænd og så videre, men det er slet ikke det, det handler om. Og det skal man også huske, for eksempel vores Amnak-projekt og Amnak-koncert. Der er mange, der tror, at det kun er kvinder, der har adgang til den her koncert. Men det er for alle. Kvindernes rettigheder er alle. En mand kan jo godt være feminist. Der er mange misforståelser. Skal være feminist. Feminist er jo et red flag. Så feministi pinnarlungu tunniida qartorlungu paattorneqarpasittaqami aamma så feministit det er kun dem der vil arnat qaffasinnerpaassappu arnat ilasorlu taan paattorneqarpasittaqami aamma alla uava tangiisinni sort uffanalingin niarsari sungut ila det tas isuma arnat angutillunalingin nerulernissaat ja imanget arnat qaffasinnarmi ja så feminisme og kvindernes kampdag, det er to forskellige ting, skal vi huske. Kvindernes kampdag kæmper for, eller kvindernes internationale kampdag hedder det, kæmper for kvindernes rettigheder, fordi der er så meget ulighed. Feminisme handler om lighed, ligeværdighed, køn imellem. Jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det. Google der til feminisme. Feminisme jeg måtte også takke. Kan de tro mig? Det var det man sagde. Kun navn her. Det var det man sagde. Der Vanessa feminisme. Nej, kvindernes Ej, Misike visipimanna kut naliginnerularnikut. Tassami soornami ila kingumoqiviarutta siuariartoqarsimassaa. Kisianni sorsuutissaqartuaannarpugut atassami sorsuutissaqartuaannarpuunanarsormi. Kinagiluortulan sugiluortulanniin. Så længe der bliver ved med at blive set ned på
kvinder forskellige steder, så er der hele tiden noget at kæmpe for. Ja. Der er masser at kæmpe for. Ingen med imma ammassikkuila nunarsuarmi pissaanaqarnerpaa ilaat taam inissisimatillua aam pingaarutaqartuannarpo niugut tamarmik nunamut pisillugit qanoq sorsunnissaaqqana så Fantastisk. Isерфиинерулаа таллаллугу арнақ. Qano apequtit pauserattallarlu. Vak suna takunaqarsinnaava arnami. Arnarpassuit. Arnaq. Katja, sag. Du sagde sådan nasarmalillugu, det er mere musik. Det er musik. Det er Ja. musik. Ja. nappaal Suna takunaqarsinnaanersu. Immaarma. Visit. Cut. Hvad nu det hedder? Teaser, så sådan. Nej. Hang. Kan du mig Cliffhanger. takunaqarsinnarput visit. Visit. qanummita Isenne show i over. Koncert til over. Cirka 1,5 time. Arnarpassuit. Øvelser på instrumenter. Blive stærkere på et instrument. Vi får en fantastisk trommeslager heroppe igen, som var her sidste år. Ihan Haidar, som er en kvindelig trommeslager, som er mega sej på trommer, og som er totalt fortaler for, at piger skal spille trommer. Så hun sagde med det samme ja til at komme igen, da hun blev spurgt, fordi hun siger, at det ligger på hendes top 3 af noget af det fedeste, hun har oplevet. Og hun har eddermame oplevet meget i sin musikkarriere. Så det synes jeg bare siger det hele, fordi det er sammenholdet også kvinder imellem, og det at vi ligesom det vi skal skabe på den scene, det er at igen noget ligeværd, noget med at hjælpe hinanden, og noget vi faktisk også snakkede om, da vi startede på det. Sådan, vi snakkede om det her med, jamen, hvad vil jeg gerne have ud af det? Og, sådan, og vi snakkede faktisk rigtig meget om sårbarhed. Og det synes jeg er noget af det, som er det mest fantastiske ved det her, den her proces, vi er i. Selve koncerten er mega fed, men det er jo bare en gave til alle dem, der kommer til den her koncert. Katamatta siinä mikkun denkeru hele tiden. Ja. Jo, der ryger jo så. Nu er nogen så. ja Der var Galalilangillet. Der er også fra udlandet. sure Nu er Ja. Ja. Og Der som Ihan, hun er irakisk dansker, og hun bor i Danmark, kommer fra Danmark. Så har vi en lysperson, Lidis fra Frankrig. Ja. Og så har vi Martin fra Sverige. Wow. Og så har vi 2 langt væk fra Sisimiut. Nej. Sarah Ulla. Det der. Og så kommer Amarissa også fra Asia. Så der er sådan lidt udefra. Og så skal det jo helst udvikle sig år efter år. Ja. Fordi det ligger altid den 8. marts. Så der var det en lørdag, så det var sådan meget... Og det var første gang, vi prøvede det, så det var sådan... Det var så meget festligt, eller hvad skal man sige, en lørdag, og folk var op og køre, og der havde Trump lige været givet den gas på det tidspunkt, sådan rigtigt for første gang, hvor alle har været i en eller anden tilstand her i landet. Så der var mange, der faktisk følte sidste år, at Amnak kom på det helt rigtige tidspunkt. Men sådan lige at kunne glemme Trump, og så koncentrere sig om noget, der er vigtigt. Forstå mig ret. Og så bare have en dejlig fest. Og så i år ligger det på en søndag. Ja. Heldigvis stadigvæk weekend til, at vi sådan ligesom kan
holde en fed koncert. Næste år bliver det jo en mandag, så det skal vi også finde ud af, hvordan det hele skal passe sammen. Ja. Så konceptet skal udvikle sig alt efter tid og sted, og det er det, der er så spændende. Det bliver anderledes hvert år. Ja. Lad os gå i gang med Måske vi lige kan starte med Birte. Min forventning i år, det er, at alle får noget ud af, både fra teknikområdet og fra musikområdet og fra hele, næsten hele produktionen med. Jeg håber, at I er trygge og hjælper hinanden. Nipilersornerussillarsuani sulisuulluni imatutakukkaiittarparput ilaanni ila imma nipilersortuniikkaanni erinarsortu arnar taasinneri angutsit ila taamatut soorlu taamaattariaqanginnami taamaammat aamma soorlu isumaqarsuarpo so siuarsaaqa taasutut aam tapersersuisutu misiginersua taarami taa ассоруйссуа қано умматиминни тунниуссассақартут такуллугит малугаллугит таанна ассорсуа қано исумақарсуарпугааллуни аама уллутсинни арнат суди нақисиманеқарнери ерсарissуаарами таамаама пингаарутеқарсоривара аама уна проектеқ таавалу аама сооруналими уанга намминеқ инуттуут еринарсортартутуут нипилерсортартутуут еринниортутут наммина уанга инерисарниссаннут аама писсангагивара нуаннерунартиппара. Og så dem, der synger den første år. Det bliver jo så nok... Men jeg tænkte også bare, at du kunne skrive uge imellem versene. Bare det, når der er ikke noget... Ja, yes. Men nu, ja, uge kommer først. But it keeps getting baby. Baby. Det, at man også kan samles med andre kreative, musikalske kvinder og skabe musik sammen på den måde, som vi gør i det her projekt. Altså det, som det her projekt skaber mulighed for at gøre. Det betyder ufattelig meget. Det er nå ud til de piger og de kvinder, har brug for at blive forstået og har brug for en hånd eller har brug for kærlighed og varme til at ture og stå op for sig selv, fordi det her, det er kvindernes rettigheder. Det er de ting, som rigtig, rigtig mange kvinder stadigvæk den dag i dag kæmper med. Det er det, som musik kan hjælpe med, både til at hele, men også til at, sådan, ligesom at få sagt nogle ting. Så det betyder rigtig meget for mig, og jeg kan se, at det, altså, de kvinder, som jeg arbejder med, det også betyder noget for dem. Ialik misi saram iliu annet disiwallarneerang kisia ilaaqquneqaramas imma ingerlanangerpunga annet soorpineqarlun ilaanuannerparnam assu ingam transiilinik kisia arnaqatikka suleqatigaaliga salutornarpu musiginikuunginnakkaama ilaa Måske 4. Der kommer 2 trommesæt herop på podier bagved. Og så måske, vi ved det ikke helt endnu, det er noget, vi skal have fundet ud af. Det er noget, vi snakkede om i går med Ihan. Lad os strække os. Den var så god, den der Jens Jardin. Den der med siden.
ата тиморнерпа ассу синниутеқартуаннут соорлу фокусера алламу калаартиллугу сулисарама атуартарама таавал мисигингилангисаарл ангусассаасоо кися сунгиусараангат саарл эққиссисарлунга таана илуарсуарпо таавал ниппилерсерна тас пиллуарнарпо ja det at vi spiller kvinder sammen under kvindernes kamp, der er billigt. Ja, ingen sagt. Når jeg kigger på de her unge kvinder, vi har med, ikke at jeg vil ønske, at jeg havde oplevet det samme som dem, men jeg har måske manglet lidt et rum som kvindelig musiker, og have en masse andre kvinder, jeg sådan ligesom kunne støtte mig op af. Heldigvis havde jeg Julie Bertelsen som min rigtig, rigtig gode veninde. Vi havde hinanden. Og så var dengang Marina kom ud med sin første plade, der var, jeg glemmer det aldrig, en kvinde, som synger pop, og med den stemme, hun havde, og så selv være så passioneret for musik, og så se sådan en som Marina, og se op til hende, det var, den dag i dag, når jeg ser hende stadigvæk, så er jeg totalt starstruck i dag. Jeg vil rigtig gerne give det videre. Ja. Det er mit formål, og det er den fedeste følelse i hele verden, at have det sådan. At kunne se unge piger, kvinder, blive stærkere og tro på sig selv og sådan noget. Det, som vi er så dårlige til om natten. Arlanami namani ilussutisarpasi. Ja. Ja. 8. marts 2026 kan du være med. Enersua hans lønge med. Marlunnik, uanset det kun rarsinnaver. Marlunnik er meget dusarna. Marlarlus dusarnaartis tisussaavasi. Nalunaaqata. Marlunut taavalu unnukut unnuumila. Arfinar marlunut. Bilitsi ingerlupallutorussuupput taamaamman bilitsisipallanniaqatsi katuani tartagaan pisarineqarsinnaaput imiluunni amma taqqamanialakkarsinnaavasi kikku amma ilaanersut malu niinalu marluinaangillat ilaasorpassuit alakkarsinnaavasi ai kikkunuku imma nutaani takusaqassaasi ai una takunikuungilaakkinaana taa imma wow, imma nassaassaas talentini nutaanik. Amma katua saafiganittarfian isisutis pisarineqarsinnaarpa. Jo. Jo. Takuk, ullupingasuunangorput tuavi. Ilamut arpatsi. Elisma, har I noget andet? Nej. Nej, det er det. Alright. Ja. Brønderus, wow. Brønderus, mangersinnaagasilu taalu malu sidste øjeblik reiluartor yes qunisiinarsinnaagasi orarnittuut ullupingasuunungorput arnertakusarnissaanut katuamut tuuvinnaq pisiniapallak imalia nuannernerpaami takususi qanarsuarlunnit nuannernerpaayussaq yes yes qunaruswa